verden og hverdagen som svært at overskue. Træthed og stress dukker op ved nye planer, og nogle nye ting skal ind. Det kan være svært at gøre helt almindelige hverdagsting, som at lave lektier, handle ind eller gå på arbejde. ADHD kan hjernen træt, når snillerne ikke rigtig vil. Vi kommer ikke rundt på væggen og er som insektklopper. Vores ADHD gør os trætte og slidte. Vi kæmper med vores selvværd og føler aldrig vi slår til, og er altid på bagkant med det næste projekt. Men vi vil så gerne, så giv ikke op, for vi kan så meget andet. Højtryk og med hele tiden på. Det giver os en følelse af aldrig at slå, til vi tænker ikke højt om os selv. Dårligt selvværd, stress gennem livet gør sårbar og kan give angst og depression. Så næste gang du møder nogen med ADHD, så husk på at deres kamp er virkelig. ADHD er ikke altid synlig for andre, og man tænker selv at man nogen går mere. Derfor mød ADHD med empati og støtte. De vil så meget mere, men kan ikke altid. ADHD, de tager alt det, vi arbejder igennem vores humør, energi går op og ned. ADHD, vi gør alt hvad vi har, men alt kommer med en pris. ADHD, vi er først og fremmest ærlige. ADHD, vi er kreative og har mange idéer. Vores tanker hopper og går i flere spor. ADHD, vi tænker udvoksen og med interessen. Så arbejder vi afsted og nogle gange til den lyse morgen, til vi kan ikke mere. Vi kolder ikke rundt på vægge eller er som insektklopper. Vores ADHD gør os trætte og slidte. Vi kæmper med vores selvværd og føler aldrig vi slår til, og er altid på bagkant med det næste projekt. Men vi vil så gerne, så giv ikke op, for vi kan så meget andet. ADHD, vi tager alt det, vi arbejder igennem vores humør, energi går op og ned. ADHD, vi gør alt hvad vi har, men alt kommer med en pris. ADHD, vi er ærlige først og fremmest. ADHD, vi er kreative og mange idéer. Vores tanker hopper og går i flere spor. ADHD, vi tænker udvoksen og med interessen. Så arbejder vi afsted og nogle gange til den lyse morgen, til vi kan ikke mere. Vi kolder ikke rundt på vægge eller er som insektklopper. Vores ADHD gør os trætte og slidte. Vi kæmper med vores selvværd og føler aldrig vi slår til, og er altid på bagkant med det næste projekt. Men vi vil så gerne, så giv ikke op, for vi kan så meget andet.